a dream that I could stretch forever. Before it stifles in my hand, forcing me to surrender, holding and constricting me. De har begge veletablerede solokarriere, hvor de er kendt for deres rå kraft og længselsfulde dybder. En hyldest til Johnny Cash bragte dem på samarbejdskurs, og nu er de aktuelle med The Cabin Project. Tag med en sjælfuld rejse i et mørkt og insisterende univers med Kira Skov og Marie Fisker, live fra Studie 55 på DK4 i morgen. Programmet vises i samarbejde med Horsens & Friends.